Ben Jensen. Thomas Lendrup tager over. Han skal over mod venstrebenet. Og så er det godt det der. Det kan nogen, og han står for langt ude. 3 meter ude. Karim Zaza. Han har et godt venstreben. Her behøver han ikke tordne det afsted. Han løfter det simpelthen. I en bue. Han så, at Karim Zaza var for langt ude af sit mål. Og kan intet gøre. Han er fanget. Et flot mål af unge Thomas Lendrup.